Psycho. Psycho. Nej, jeg er ikke længere. Så ja. Jeg det er jo det, jeg har lagt. Jeg det er så. Det er sådan en tavse, en fin der er cykel. Ja, det er sådan en ung mig, ikke? Ung mig, ja. Men det er det, der er søjere. Det er det, der er søjere. Sådan ser jeg dig, ikke? Hvad er det, der gjorde sig? Hvor har du mig? Mm. Nu er der harpigen, hvis jeg har. Mm.